Hej og velkommen til en lille snak om Enneagram type 3. Hvis du relaterer dig til Enneagram type 3, så vil du kunne genkende det at leve i et forholdsvis højt tempo. Det at holde af at være et effektivt menneske, som får udrettet noget. Hvis du er 3'er, så er der et dybt ønske om at skabe noget værdifuldt i den her verden. Der er et dybt ønske om at manifestere, at kunne handle og få drømme til at gå i opfyldelse. Og der er ikke bare et ønske om at gøre det, der er en enorm evne til rent faktisk at få ting til at ske, til rent faktisk at bygge dig det liv, som du forestiller dig er det rigtige liv for dig. 3'ere er exceptionelt hårdt arbejdende, og det er hårdt arbejdende på en sådan måde, at vi andre ofte ikke opdager, hvor hårdt 3'erne egentlig arbejder. Fordi 3'erne laver en masse fodarbejde bag ved scenen. 3'erne arbejder og øver sig og prøver igen, indtil det lykkes. Og så træder de frem, og så får vi lov til at se, hvad det er, de er lykkedes med. Hvad det er for en succes, de har skabt. 3'erne er målrettet, og 3'erne kan arbejde i et højt tempo. Der hvor 3'erne snubler lidt i livet nogle gange, det er der hvor det at skabe en succes bliver sat forud for mine følelser og for andre menneskers følelser. Der hvor jeg kommer til at sige, det er ikke personligt, det er bare forretning. Der hvor jeg får lyst til at sætte de mennesker af toget, som jeg synes forsinker min proces. På den indre linje, der sker der det for 3'erne, at jeg kommer til at distancere mig fra mit eget hjerte. Det vil sige, at jeg glemmer, hvad er det egentlig, der er vigtigt for mig. Jeg kommer til at tage de ydre forventninger på mig og levere, hvad jeg tror, samfundet, andre mennesker, dem der kigger på mig, egentlig forventer af mig, frem for at kigge på, hvad gør mig glad. Så det at komme til at slippe kontakten med mine indre værdier, er en af mine udfordringer som 3'er. Det kan betyde, at jeg kan skabe al den succes, der skal til i hele verden, men jeg er ikke grundglad. Jeg har misset på et eller andet tidspunkt på rejsen meningen med det, jeg går og laver. Arbejdsnarkomani er en af de udfordringer, 3'erne kan falde i, som betyder, at de til tider næsten arbejder sig selv til døde. Tippet til jer skønne 3'ere, det er at træne single-tasking frem for multitasking. At lave én ting ad gangen. Det bliver du ikke mindre dygtig af. Det bliver det ikke mindre succesfuldt af. Det bliver bare mere interessant. Og det betyder, at andre kan følge med. Og når andre får lov til at følge med på din rejse, så ender du med at blive den rollemodel, vi alle sammen kigger på, som vi alle sammen ønsker at blive inspireret af. Fordi du har en enorm evne til at manifestere. En evne, som langt de fleste andre mennesker ikke kommer i nærheden af. Manifestere og have hjertet med. Og husk at manifestere det, der gør dig glad. Så bliver vi andre exceptionelt inspireret af dig.